Okay, så går det løs. Jeg er ved at finde en kæp til en dåse, jeg skal til at tøje det op med. Nu er jeg gået i gang med at lære noget. Du er med til at sætte i gang her. Der opstår en krig mellem grå flader og farvede flader. 6. Er det Throps revolution? Der opstår krig. Alene i år skal DSB fjerne graffiti-maling fra 55.000 togvogne. De der